Så er jeg første tur på dag 1 overstået. En blæsende omgang her i det vestjyske. Det blev til lige lidt længere end planlagt, 85 km. Og det er mega lækkert vejr. Solskin. Masser af vind. Men super fed grusvej. Vi kørte fra Søndervig, og så kørte vi nordøst på. Der var der dejlig medvind ind mod... Det hedder måske Hoverdal Plantage, tror jeg. Jeg kørte lidt rundt der, super fedt område, og så var det retur ud vestpå, der var der modvind rundt om Stadil Fjord. Og jeg skulle hilse at sige, der er altså ikke meget læ der. Der er rigtig fine grusveje, men læ, det er der ikke meget af. Så det var med vind på snuden de sidste kilometer hjem. Men det kan klart anbefales, det er super fedt at køre herude. Der er masser af fine grusveje, og så hopper man lidt på nogle landevejsstykker og passager ind imellem, men det gør ikke noget. Plantagen var rigtig fin at køre i, ellers er det jo selvfølgelig meget åbent herude. Ja, første dag, veloverstået 85 km, så i morgen er det den store etape rundt om Ringkøbing Fjord plus til Løse nede sydpå. Det glæder vi os til. Nu står den på aftensmad. Lidt godt at drikke, der skal tankes op igen, så vi er klar til turen i morgen. Vi er lige ved at gøre de sidste ting klar. Cyklerne har fået smurt kæden, og vi har fået tanket op med Nutella og kop og kaffe. Så er vi ved at være klar til at rulle. Det bliver godt. Der er, som I kan se, blå himmel, solskin, og det man kan betegne som næsten vindstille herude vestpå, vil jeg våge på at stå. Det er ikke andet end 5-7 meter i sekund, så det bliver skide godt. Vi er klar. Benene, de er skarpe. Lige præcis. Så nu ruller vi sydover mod Hvide Sande. Forhåbentlig skal vi helt ned og vende i blåvand, inden turen den går over tur igen. Øst om Ringkøbing Fjord.
så er der frokost i hendes strand. Jeg får lige tanket op her med kalkun og bacon i solskin. Og bagerbord. Yes. Vi har kørt 50 km, så en fjerdedel af turen. Benen har det stadig nogenlunde. Ja, det er fint. Vi forlænger lige frokostpausen med 5 minutter for at undgå den basse der. Det er nærmest den eneste sky, vi har set i dag. Der er altså lige lidt vand i. Og når den er væk, så er der ikke andet end blå himmel til os igen. Sydligste punkt hernede ved Blåvand Fyr. Og der vel halvvejs på turen, tror jeg. Sindssygt flot område her. Så måtte cyklerne give for tabt her. Vi kom ud i cross-terræn. Der kunne benene altså ikke lige være med her. Dagens anden måltid. To Paris toast. To hot dogs. To franske. Fanta fra Sandkassens grill og varfelbod. Lille status her. Benene de har det egentlig fint stadigvæk. Vi tager lige et stop her ved Spar og får fyldt flasken op. Højt humør. Kører stadigvæk. Mega fed tur. Super fed grusvej der her ned langs vestkysten. Opsamlingen, resuméet på dagens tur i går, den kommer først i dag, for da vi landede i sommerhuset igen i går aftes, der havde vi været afsted i, det var 12 timer siden, vi trillede afsted. Batterierne, de var tømte på, forstået på flere måder. Telefonen var lød tør, kameraet var lød tør, og der var heller ikke mere krudt tilbage i benene eller kroppen, så den stod bare på noget hurtig mad og flade lidt ud i sofaen, inden vi hoppede i seng. Jeg tror 20-25% af turen, det har måske været asfalt, ellers så har det været stier, grus, skovstier. We'll be right back.
293 km i går, sådan noget, for de første to dage, så vi skulle over 300. Så vågner vi i dag, kigger ud af vinduet, og så sner det. Så vi hoppede på cyklen, ikke? Og så en helt kort trilletur til Hvide Sande og hjem igen. Så vi lige fik godt 20 km ekstra, og vi kan sige, at vi kom over 300. Et enkelt godt tip, hvis man skal til Oksbøl øvelsestræning og køre rundt, det snakker vi om, da vi kom hjem, så er det måske en god idé et eller andet sted at tjekke, om der er øvelse eller ej. Det kunne jo godt være, at de var ude og skyde og lege røver og soldater, så jeg tænker, der må være et eller andet sted på Forsvarets hjemmeside eller Oksbøl kaserne eller hvad det er, hvor man lige kan se, om der er nogen, der er ude og rejse rundt eller ej, så man ikke bliver skuffet og må vende skuden om, eller bliver stoppet af en soldat derude et eller andet sted. Så det er lige et lille godt tip. Tjek lige, om der er frit lejde.